Bam, bam, bam. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Og velkommen til. I dag der står den på, at der ikke skal ske skide rigtigt. Så jeg tror bare, jeg vil snakke lidt om de tatoveringer, jeg løber rundt og har. I har set den, jeg har i her på siden. Det er en slange, men jeg skal nok lige smide nogle billeder ind. Så I kan se, hvordan det bliver stadig ud. Og så har jeg en slange, den fortsætter hen over siden heroppe bagved, og så går den ned ad min ryg, men jeg skal nok smide et klip ind med den. Og så har jeg den, der sidder her, og så har jeg den, der sidder her. Så jeg har tre stykker. Den ene, den fik jeg, da jeg var 19 år gammel, og det var den, jeg sidder her. Det er en skorpion. Den er blevet lidt grim, så men det var også bare lige en tur lige ned i en kælder, og så var det en tag bare det. Og så kunne vi få den billig, fordi en af mine andre kammerater også fik lavet en. Og så, det var da jeg blev 19. Og så fik jeg en, da jeg blev 21. Der fik jeg den, jeg har her på siden af armen. Jeg ved ikke, om man kan se det. Der står mit mellemnavn, som er Young. Så det er lige ude af landevejen, så det er J-U-N-G. Og da jeg så blev, ja, jeg skulle nok være 30 eller sådan noget, så fik jeg lavet den store tatovering. Men det er delt op i to. Den slangehoved, jeg har på siden, det er en fra Thailand. Så den var også okay billig, sammen med min far. Han fik lavet et par stykker der. Så jeg kan ikke rigtig sige noget, når vi snakker om tatoveringer. Og da vi så blev færdige med det, så gik der vel et års tid mere, eller to måske. Så fik jeg lavet den sidste. Altså, selve kroppen af slangen. Og så, ja, efter det så skal jeg, altså planen er, at jeg skal lave et par stykker mere, men de koster money. Vi kan da lave hele min arm, der er her i farver, og så går det hele vejen op, og så rundt og det hele, hvor der er en masse. Jeg tager til hun. Så er vi i gang med, og så skal jeg til at have noget popcorn. Olien er smidt i gryden, og der er sgu godt med varme på, og så har jeg lige sådan nogle her også. Håber jeg sgu ikke, min veninde bliver sur, så må jeg jo købe en pakke med jo. Skal jeg simpelthen først lave min egen popcorn? Først barndomsdrøm om, at jeg kunne få lov til at lave min egen popcorn. Men nu skal det indfries, nu når jeg ikke har en skid anden, der laver, så jeg vender tilbage, når der bliver hældt op. Hej hej! Så er vi taget til det, vi er klar til at få poppet opperne her i gang. Se en gang, sådan der. Så skal der bare nogle popcorn ud her. Vi tager bare helt over det. Bum, sådan der. Sådan, og så bare lukke på. Nå, vi skal tage det sammen. Nu får vi se. Kunne der bare lukke på. Så. Skal I lige se? Godt med popcorn ud over det hele. Nu må vi se, om det bliver til noget. Eller også så får jeg jo ikke nogen popcorn. Så må vi lige se. Vender tilbage, når det er lavet. Eller gået galt. Det er normalt. Hold da kæft for, at den kan sige den der. Og lige lidt ikke for ikke fra. Hold da kæft. Nå, jeg ser, den springer eller et eller andet. Det håber jeg nu ikke, den gør, så lad os prøve at se. Hej alle sammen. Ja, så skete der sgu ikke med den dag her. Jeg sidder bare lige og ser lidt YouTube og slapper af. Det er sgu ikke blevet en rigtig spændende dag i dag, men det kan være, den bliver i morgen. Hvad fanden skal jeg i morgen? I morgen, der må vi se, hvad der sker. Der skal nok ske et eller andet. Hej.